var engang 3 kopper. Den ene hed den glade kop. Den anden hed den sure kop. Den tredje hed den anonyme kop. En dag skulle de 3 kopper over en bro. Under broen boede der en stor affaldspose. Det var en stor sulten affaldspose. Det var en stor sulten affaldspose. En kaffekop skulle først over broen. Trip, trap, trip, trap. Hvem trapper på min bro? Skreg den fæle affaldspose. Det er den glade kop. Sagde den glade kop. Nu æder jeg dig! Nej, vent! Her kommer en sure kop. Den sure kop skulle over broen. Trip, trap, trip, trap. Hvem tripper på min bro? Det gør den sure kop. Nu æder jeg dig! Nej, vent. Nu kommer der en ny kop. Den anonyme kop skulle over broen. Trip, trap, trip, trap. Hvem tripper på min bro? Det er den anonyme kop. Nu æder jeg dig! Jeg er altså ikke bange for dig. Jeg har kaffe, og jeg kan skolde. Sagde den anonyme kop. Jeg sagde ikke, den var